Hvad? Er jeg på TV2 nu? Jeg forstår ikke en skid. Nå. Politi og redningsfolk har travlt med at følge de mange stormskader i Østjylland, og her er vi så klar med de regionale nyheder i aften. God aften. I aften med 5 minutters ekstra nyheder på grund af den kraftige storm. Og vi begynder i Randers. Ulrik Lyager. Hvad er det, der sker der i aften? Nå, jeg får at vide, at vi har ikke forbindelse til Randers. Så går vi til Aarhus i stedet for. Emma Liksaj, det som vi alle sammen er nysgerrige efter sådan en lang dag med blæst, det er, hvordan ser det ud i morgen tidlig, når vi alle sammen skal på arbejde igen? Stillet her i Østjylland. Der er stadig et par regionale ruter, der er åbne, og kl. 23.30 så vil Midttrafik afgøre, om man kan åbne op for lidt mere bustrafik. Med hensyn til tog, så er al trafik også indstillet der. Banedanmark skal ud i nat og inspicere banerne, og så se der tage stilling til, hvornår de kan åbne op for togtrafikken igen. Men Mogens Brøndum, hvis man skal i bil i morgen, hvordan ser situationen så ud der? Ja, det vi i hvert fald kan sige, det er, at vi har virkelig haft nogle udfordringer sammen med vores beredskabsmæssige samarbejdspartnere. 150 henvendelser har vi haft indtil nu, så vi har bare knoklet alle sammen for at få ryddet det her. Men i morgen tidlig kan man jo ikke udelukke, der stadigvæk ligger nogle træer eller nogle skilte på vejene, så det skal man være meget opmærksom på. Plus vi også har en stor udfordring med hensyn til Grenevej. Vi vil have prøve hele natten på at få åbnet Grenevej, således morgentrafikken kan komme ind til Aarhus. Og hvad hvis man ikke kan få åbnet det her i løbet af natten? Hvad gør man så i morgen tidlig? Så skal man i hvert fald være opmærksom på alternative ruter, fordi Grenevej er jo afspærret i begge retninger i øjeblikket mellem Ådalsvej og Ravnsevej. Og hvad er det især, man skal være opmærksom på? Er det væltede træer, eller er det andre ting også, man skal holde øje med i morgen? Det, man skal være opmærksom på, det er jo væltede træer, det er skilte, det er elledninger, så man skal lige stå ekstra tidligt op og så lige følge med måske i nyhederne med hensyn til, om der er nogle advarsler.